Kun publikum kan høre mig, hvis jeg ikke bruger det dag. Fordi jeg vil meget hellere læse op uden sådan en stemmetal. Og jeg vil starte med at læse et par frie digte op fra min søn Torbens digtsamling Sexomatic. Det er min yndlingsdigtsamling af Torben, med den begrundelse, at den er så ufattelig plads. Så det der nu vanker. Jeg hørte han optræde med i Poetklub Aarhus, så han blev pæn i en forsamling bestyrtede unge piger. En penis-transformator. En penis-transformator transformerer din alt for lille penis, så din partner igen finder den indre glød under den muntre elskovslag hjemme på deres funklende nye køkkenbord. En penis-eksaminator. En penis-eksaminator eksaminerer din penis totale rejsning efter international penisstandard. Til superkarakteren er i hus under dine potente sexnage med en ordentlig stor dreng under dine boxershorts. Så tror jeg, vi skal høre noget om damerne.